Så nu skal der leges med kineserlegetøj. Nu sætter en lyskæde og sætter en Raspberry Pi op. Der er godt nok lidt mørkt. Og så er den sat til en lyskæde, der bare bliver ved og ved. Den ender så ude i køkkenet. Så nu skal du prøve at lege med den. Og det hele kan styres herfra. Nu kan jeg prøve at tænde den. Så er der sgu gang i en. Men ja, det er så ikke lige det hele, den kan. Nu kører min Raspberry i et webinterface. Nu kan jeg prøve at få den til at fade mellem nogle forskellige farver. Og det gør jeg bare gennem en webbrowser. Det er så cool. Det er simpelthen så bare tilfældige farver. Men hvis jeg stopper det, så kan jeg gå hen og styre farverne manuelt. Simpelthen ved at klikke på farvehjulet og regulere lysstyrken her. Så kan jeg prøve at klikke på en grøn farve. Cool. Blå. Rød. Ja, orange. Grøn, det kan også prøve at slukke den, og så starte noget helt totalt farveflimmer. Ja, vi skal lige have en chase. Men jeg kan da lige skrue hastigheden lidt op. Så. Og der er lidt mere gang i. Og så er der lige lidt turbo på. Det er bare så cool. Og så lige som det sidste, så kan jeg da lige prøve noget total farveflimmer.
Jeg elsker billig kineserlegetøj.